Det er sådan her, det skal gøres. De andre grupper har forsøgt sig, men et mega skridt. Hun blev reddet. Læg mærke til samarbejdet mellem dem, der har snorene. Træk det over. Kom, træk. Er klar? Ja, nu. Ja, sådan. Bevæg over. Her. Træk op foran. Læg lige mærke til samarbejdet her. Det er verdensklasse. Okay, lidt tilbage. Kom så, Anne. Så er det nu. Vi skal hive lidt mere. Lidt tilbage, du skal skråt. Der, skråt. Kom. Det der rulle først derovre, så kommer vi bagefter. Hvor langt har de gået nu? 10 meter? Ja, halvvejs. Over halvvejs. Ej, Mikkel. Det er perfekt, det der. Nej, ikke smart. Ja, og der er 10 minutter igen, så I kan sagtens nå det. Ej, du siger ikke, der er sumpet. Det kan jeg love dig for, det er. Jeg synes, jeg synker ned. Så gå. Du skal ikke løfte på. Du synker lidt ned, kan du ikke? Ej, det er fandme sunket-agtigt. Hvor er det ulækkert. Ej, jeg synker. Nej, I er på sikker grund hele vejen. Og jeg synker rundt i sandalen. Jo da. Nej. Jeg synker. Lige vent på den der. Jeg kunne ikke finde på at filme nu, jo. Du filmer, Michael. Du filmer, det kan jeg høre. Jeg kan høre kameraet drejer. Jeg kan godt se det der, det er jo samarbejde. 1'eren og 2'eren har totalt styr på det. Holdet er ved at samle mange point på grund af, at der er de første 5 er samlet, og så er der lidt spredt fækken. Jeg er ikke begyndt endnu. Så kører vi. Det kan gå der først, der. Hurtigt, kom nu. Men han kan ikke prøve den så. 10 sekunder, mand. Det er stærkt nok, det der. Han er op, vej op, jo. Det er anden gang lige i træk. Han har lige taget den en gang. Det er hårdt. Ja. Er han oppe? Giv ham lige en hånd, giv ham en hånd. Der er også nogle ude i siden. Jamen, den er lige ved. Det er den, han skal op og have, den der. Stræk. Jeg kan ikke strække. Så hop. Hop. Bare stak fra på de der. Kom så. Du falder ikke ned. Jeg kan ikke hive dig. Jeg kan ikke mærke mine fingre Så prøv en gang at sætte venstre ben ud på underkassen. Der er også en sten med venstre ben. Og så skub der ud af og opad. Ud og så hop. Hop op. Ja! Godt, og så op med højre ben. Så Frederik. Ja! Frederik! Er det første mand i dag? Første mand i dag. Selv med kolde fingre og... Godt, Frederik. Det er de oparbejdet. I gav ham godt humør. Ja, resten det er jo bare en skovtur i parken, jo. Han er også op herovre, Michael. Ja, jeg kommer. Gå på de der yderste. Man må ikke bare balancere hele vejen, men... Der er også de der brede nogle. Men de brugte rent faktisk den metode, de havde fat i før. Er den med at tage brædderne over fra På den? tværs. Ja, fordi det der bræt er for usikkert, ikke? Det vil ikke der. Det vil jeg. Ja, prøv at se, hvor den er. Der skal ikke meget til, så smutter den. Ja, vi anbefaler. Holder fast i hinanden. Langt i Norge selvfølgelig. Ja, vi har fået foreløbig for, at alle er oppe. Indtil videre har I sådan ikke helt klaret en meter nu, for nogen har været nede inde. Der giver måske cirka et meters penge. Det er en halv meter her. Hold fast i hinanden. Det er samarbejde, det er teamwork. Ja! Og det er ret farligt. Lækkert! Marianne and Wanda were the best of friends all through the high school days. Both members of the 4-H club, both active in the FFA. After graduation, Marianne was looking for a bright new world. Wanda looked all around this town and all she found was Earl. Well, it wasn't 2 weeks after she got married that Wanda started getting abused. She put on dark glasses and long sleeve blouses and makeup to cover up bruise. Well, she finally got the nerve to file for divorce. She let the law take it from there. But her walked right through that restraining order and put her in intensive care. Right away, Marianne
to die. Goodbye, oh, you feel weak. Why don't you lay down and sleep? The cops, they came to bring her in. They searched the house high and low, and they tipped their hats and said, thank you, ladies, if you hear from them, let us know. Well, the weeks went by, spring turned to summer, so my fate had into fall. And it turns out he was a missing person who nobody missed at all. So the girls bought some land in a roadside stand on Highway 109. They sell Tennessee ham and strawberry jam, and they don't lose any sleep at night, 'cause Earl had to die. Goodbye, Earl, we need a break. Let's go out to the lake, Earl. From Paris, shots you in your return. Vi går lige rundt om hallen ude omkring, så kommer vi til at gå i gang. Godt, I andre, der kommer nu her. Ja, hvorfor mødes vi så her, hvis vi skal være ude i Det er fordi, man skal starte ved flagstangen. Det står i bogen. Det står ikke et træ der med. Gør det sammen 3 og 3. Ja, så er udeholdet i gang igen med en fantastisk aktivitet. Hvad er det, vi laver her? Vi er GPS. Og det er sådan en lille fætter her. Og hvad vej skal I gå? Prøv at snakke lige dernede. Vi skal til venstre her. Gå efter bilen. Ja, det har jeg set. Og har I travlt, eller når I det på de der 40 minutter? Vi har allerede ordet. Vi gør. Vi gør. Når for de andre har slaget? Ja. I skal ud og finde dem alligevel, jo. Bare vi ikke kommer til skade. Ja, den er god strakt. Den er god strakt. Ja. Finde ud af, hvem de selv er. Jeg må ikke tale. Ydermere så dem, der rører. Hvis nu det er mig, der har fundet hjelmen, og du kommer til at gå ind i mig, så bliver du også slået. Men det er ikke... Det fortæller instruktøren. Så instruktøren kommer til at gå rundt herinde også. Hvad så, hvis man ikke har hjelmen, når man er stum? Hvis man ikke har hjelmen, når man er stum, må man gerne arbejde. Det er ikke sådan, at man bliver stum af at røre den, der er stum, og ikke har hjelmen. Det er kun den, der har hjelmen, fundet noget, ikke? Så skal vi bare råbe højt. Ja, undtagen den, der har fundet hjelmen, for de må jo ikke sige noget. Nej, det skal bare lade være med at finde hjelmen, okay? Det er rigtig god taktik, hjemme. Ja, meget. Okay, og vi skal, når vi får det begge to, så skal vi kunne måle med hænderne, hvilken der står lidt siden af mig. Okay? Skal vi starte? Det er, hvor meget I egentlig vælger at sige, at den her opgave vil vi ikke løse. Vi vil ikke være blinde. Vi vælger at sige. Det er meget, meget tydeligt, at I skriver opgaven sådan her, ikke? Er det korrekt antaget? Ja, det er det. Ikke for mig. Nej, altså, det vil sige, der er nogen, der rent faktisk siger, jeg lukker øjnene. Ja, og så, enten noget med Bjarke, det er ikke men for sjov, jeg faldt. der er også nogen, der vælger at sige, at det her, det vil jeg ikke være med til. Så nu vælger jeg at sige. Det vil nok være meget, meget klogt nu, at I lige begynder at kigge jer lidt rundt om for at se, hvor stor firkanten er. Hvor meget spænd skal være så? Hallo, vi stiller os bare ud af hver en ud i hver hjørne. Ja, så tæt på snoren. Jeg har fundet et kortræb. Nej, det er noget ræb. Jeg ved det ikke. Det er et kortræb. Jeg har fundet et kortræb.